Hvad er der på færd? Det er din bror. Johannes? Nej, det er Anders. Andersen, og så er nok i genkaldende, Johannes. Ja. Det er nok bedre, at jeg går med. Ja, det er nok. Johannes! Han er vildt galt. Mikkel. Når han går rundt og tror, han er Jesus. Man skulle tro, vi var nyforlovet. Ja, det er vi da også, Ingerby. Du har da ikke gået hen og forelsket dig i skrædderens anden. Jo. Er det da noget galt i det? Hvad, Mikkel? Nej, det var nu da ellers den værste, du kunne finde. Du er godt af bekymring og uro. For mange ting. Du skal se, Anders, han så nok de griller af hovedet. Og... Just som jeg siger dig, at du skal prøves med endnu, så ringer Mikkel, din ja. Søn. Og hvad? Og fortæller, at Inger er blevet så heftig syg. Farbror, dør mor snart. Vil du gerne have det, lille pige? Vi vær dem, som ikke tror. De kun de, som har troen, vil få adgang til himmelrigets rige.